Min mand fik arbejde her i Odense ude på STU, og så blev jeg gravid, og så besluttede vi, at vi gerne ville være sammen, og så flyttede vi til Danmark. Første gang jeg kom, fik jeg faktisk en rundvisning fra en pædagog, som snakker også tysk. Så det var også meget god service. Jeg kan rigtig godt lide her i Solkernen, at forældrene føler sig trygge ved at aflevere deres børn. Og jeg synes, pædagogerne er gode til at have en dialog med forældrene om aktiviteterne, der sker i løbet af dagen. Det er et stort hus, men selvom der er mange børn, virker det meget roligt og afslappet. Vi har altid haft nogle rigtig gode dialoger om, hvordan kan vi ændre nogle arrangementer, så det bliver for børnenes skyld og for jer som forældre, så ja. I er friske, når vi holder arrangementerne. Ja. Kan du sige lidt om det sidste arrangement, I lavede? Det synes jeg var et fantastisk med vores græskarfest. Ja, det var første gang, vi har prøvet græskarfest, ligesom til Halloween. Der var meget opbakning, der var... Jeg kan ikke rigtig huske, hvor mange, men altså næsten alle. Og så sad vi bare og hyggede os med de store græskar.